I Danmark bor der 5,6 millioner mennesker, og det er 5,6 millioner historier. Tag for eksempel disse. Fælles for disse historier er, at de havde været helt anderledes, hvis vores velfærdsmodel ikke havde været, som den er i dag. Vi er stolte af vores velfærd, men den er de seneste år blevet lagt under pres. Vi er ved at gå i en retning, hvor disse personers historie ikke vil være positiv, men vil være præget af usikkerhed og en økonomisk pres. Hos Enhedslisten kæmper vi for fælles velfærd, økonomisk lighed, flere jobs, mere tryghed, grøn omstilling, bæredygtighed, frihed og rettigheder. Vi kæmper for dig, men mest af alt kæmper vi for fællesskabet. For i fællesskabet kommer man fremad, og fællesskab fungerer.